Kalder du det gooning? Ja, hvad fanden skal jeg ellers kalde det? Ens tanker falder på en lang række ting, men man kan ikke kalde den gooning. Lav den om. Det mener jeg ikke. Gooning skal opfordres som en skibidi. Skal have konstant opmærksomhed. Du skal være omgivet af usædvanlig stor mængde sigmaer. Den er stadig på beta-stadiet. Jeg mokker dig, din risler. Derfor skal du stadig ikke lære mig, hvordan jeg gooner. Lille Arne! Så der er kraftet med kantekonkurrence. Hvor mange gange har du edget i dit liv, Arne? Ja, det ved jeg sgu ikke. Hvad hvis du en dag kom til at gune ud over det hele? Så ville det skulle være over, og så ville jeg rope-maxe. Tror du ikke, du skulle til at luxmaxe og få nogle bitches i stedet? Jeg har sgu da skibidi rich, mand. Du kraftedeme da lige bygget over andre. Jeg har skibidi risler eller luxmaxer. Jeg skal have noget mad. Jeg skal have et bad. Jeg stinker om mukken røv. Jeg skal gune. Det må du ikke. Det skal jeg have. Det skal jeg have. Det skal jeg have, Torgild. Jeg skal da have noget til pikken, ellers bliver jeg sindssyg. Torgild, du bare kig på mig. Hvad fanden laver I, mand? Du kan sgu da ikke bare stå og gune naturen. Hvad var det? Var der altså på Ja, det vil jeg da skide på. I står bare her og bliver mokket. Kom her, lad mig pille ved dig. Der var et ære, mand. Jeg tisser på dig. Jeg vil gerne have en big titty goth girl for fanden. Hvad hvis færingen kom? Hvis han kommer, så kommer jeg ud over ham.